Nu har jeg fået rigtig hyggeligt besøg hernede i min hyggelounge af Carsten Mortensen. Carsten, han er 28 år, og han lever altså i det homoseksuelle miljø. Og Carsten, velkommen til. Tak skal du have. Hvor var det hyggeligt, du gad at komme. Tak fordi jeg måtte. Carsten, du har jo nogle lidt specielle lyster. Ja, man kan sige, at mine øjne er jo ikke specielle. Nej, men du er... bøsse. Ja, homoseksuel. Ja, det er du. Og Carsten, hvordan finder man ud af, at man ikke lige er ligesom alle andre mennesker? Det sjove er, at jeg synes jo, at jeg er ligesom alle andre på mange måder. Ikke? Jeg er så bare kæreste med en mand i stedet for med en kvinde. Ja, det er du. Og det er ærligt og flot sagt. Simpelthen. Sådan er det. Ja. Men man møder jo fordomme. Der må være nogle fordomme, når man vælger sådan noget. Men der er faktisk ikke særlig mange fordomme tilbage efter. Hvad kan folk simpelthen finde på at kalde dig? Det er bøsserøv, eller trækkerdreng, eller bæskubber. Hvad siger de? Flest kalder man bare Carsten. Ja. Fordi det er simpelthen det, du hedder. Carsten, kunne man sige, at du kunne være en af dem, der havde skrevet Mænd, der hader kvinder? Den bog der. Eller den der Mænd er for Mars, kvinder er for helvede. Jeg tror, det er fra Venus. Ja, Venus. Et Venusbjerg. Fordi du... det kan du ikke lide, jo. For du er jo... Nu tror jeg simpelthen, vi skal tilbage til dig, Sten. Og jeg synes, det var godt nok flot, at Carsten kom her, og du hviler simpelthen så meget i dig selv. Så nu hygger vi videre, og så skal vi tilbage til dig, Sten.